Hvad kan man lave på en kirkegård? Det ved jeg ikke. Altså... Vel, vi kan jo cykle ned på legepladsen. Ja. Kom så! Let's go! Vi skal skynde os ned på legepladsen. Ej, det er fint. Okay, så er vi på vej ned på legepladsen. Vi er på vej ned på legepladsen nu. Vi skal skynde os. Så er vi på vej. Skynd os ud. Ja. Så. Sådan her. Så er vi nede på legepladsen. Yes. Endelig nede på legepladsen, hva' Magnus? Ja. Vi ses.